sin U2 reference 1020.020. I PVD-kortet ubådstål. segmenteret, så det er praktisk talt nærmest umuligt at rise. Uret har GMT-funktion for ekstra tidszone, vandtæt til 2000 meter og 44 mm i diameter. Glasset er 4,6 mm tyk. Uret har en fosfilkapsel ned kl. 6, som opsuger, hvis der er lidt fugt i urværket på grund af luften. Den gang man installerer det, så opsuger den alt fugt. Så man kan regne med en servicetid på noget 10 år på sådan et ur her. Prisen ligger på ca. 26.000.